Hej, velkommen til den her video. Jeg vil bare sige, at jeg går live her i aften kl. 20. Så kom ind og spil med mig. Jeg spiller GTA. Og alle er velkommen, og jeg håber fandme, I kommer ind her kl. 20. Så jeg vil lige tage i byen og købe noget lækkert. Jeg ved ikke, hvad jeg køber, men får vi se. Men, kom der ind og spil med mig. Skriv jeres PlayStation-navn. Jeg har kun PS4, så er det sådan der. Og hvis ikke jeg har PS4, så skriv ind i noget i kommentaren under videoen. Og ja, lad os hygge os her i aften. Jeg skriver også lige mit Skype-navn. Så det bliver sgu hyggeligt, det bliver sgu sjovt. Men jeg ved ikke, hvor mange der har lyst. Men jeg håber fandme, I kommer ind her i aften. Jeg skriver lige, hvornår jeg kommer live. Men jeg håber fandme, vi ses der. Hej.